Ja, hej. Det er Viggo. Hej Almer. Hvad? Du vil selv være en bøsse, mand. Farveler. Ja, hej Viggo. Ja, det er Almer. Du er bare en klam bøsse. Kan du så stoppe med det danseri? Hvad var det for et sprog, jeg hørte der, unge mand? Jamen, jeg talte bare med Viggo. Jamen, så vil jeg ikke have, at du skal være sammen med Viggo mere. Nej, mor. Mig og Viggos kærlighed er for stor til at brydes. Og det, jeg sagde til ham, var bare for at få opmærksomhed. Undskyld, Viggo. Jeg mente ikke det, jeg sagde. Jeg elsker dig rigtig højt. Jamen, jeg elsker også dig, og mit rigtige navn er Nikolaj. Altså, Nico. Men vi skal altså lige sige det til min mor først. Så kom, vi går. Min elskede, dejlige Nikolaj. Mor, mig og Nikolaj er sammen, og vores kærlighed kan du ikke bryde. Jamen... Det er en skandale. Det er bare fordi jeg er bøsse. Nej, skat, det er ikke fordi du er bøsse. Det er bare, da du sagde de onde ord til Viggo, Nikolaj, så var det sådan lidt, men du må godt være sammen med Nikolaj. Okay, Almer, gå nu bare ind og lege lidt med Nikolaj. Hyg jer nu. Det her, det er faktisk lært os noget vigtigt, Almer. Det er, at man skal tale ordentligt til de voksne. Også til alle andre, for ellers vil det give et dårligt indblik på, hvem man er og ens venner. Jeg elsker dig, min bøskæreste, Almer. Jeg elsker også dig, min bøskæreste, Nikolaj. Det har jeg virkelig lært os sted.